engang en ung mand ved navn Cosinus. Han havde forelsket sig i kongerigets prinsesse, men der var et problem. Prinsessen blev holdt fanget i et højt tårn af sin onde stemmor. Den håbløst forelskede Cosinus anede ikke, hvordan han skulle redde prinsessen fra det høje tårn. Derfor opsøgte han landets troldkvinde, Theodolitten Theodora. Kan du hjælpe mig med at redde prinsessen? Spurgte Cosinus. Ja, det kan jeg, men for at redde prinsessen skal du først bestå 3 prøver. Den første prøve går ud på, at du skal finde cosinusrelationen. Cosinusrelationen kan bruges til at finde en ukendt side i en vilkårlig trekant. For at kunne bruge cosinusrelationen skal man kende cosinus til vinklen til den ukendte side og 2 sider. Altså 2 sider og den mellemliggende vinkel. Her er 2 relationer. Fortæl mig, hvilken en af disse, der er cosinusrelationen, og du har bestået den første prøvelse. Cosinusrelationen må være den øverste, for jeg kan se, at jeg kender cosinus til vinklen til den ukendte side og 2 ukendte sider. Tillykke, du har nu bestået første prøve. Anden prøve er, at du skal bevise cosinusrelationen. Cosinus tænker og løser uden den mindste tøven opgaven. Tegn en trekant. Opdel i 2 retvinklede trekanter. Indfør højden h, og den ene katete i trekant 2 kaldes x. Opskriv Pythagoras i de 2 trekanter. Isoler h i anden i de 2 ligninger, og sæt de 2 højre sider lige hinanden. Brug anden kvadratsætning. Hæv minusparentesen og reducer. Find x og isoler c i anden. Tillykke, du har nu klaret anden prøvelse. Din tredje prøvelse er, at du skal redde prinsessen fra tårnet. Til det vil jeg give dig en gave. Siden C er 9 meter, og vinklen A er 27 grader. Denne viden vil komme dig til gode i din forestående prøvelse. Prinsessen i tårnet vil binde et reb af sine laner. Men hvor langt skal det være? Spørger prinsessen Cosinus. Pludselig går det op for Cosinus, at han skal bruge cosinusrelationen til at finde højden til tårnets vindue. Han kender nemlig vinklen A og siden C, og han har målt siden B, som er bakkens længde. Siden B er 5 meter. Og Cosinus og prinsessen levede lykkeligt til deres dages ende, og kongen blev så lykkelig over, at Cosinus havde reddet prinsessen, så han gav ham de halve kongerige.